Der er lige knapperne op 2 år imellem min storebror og jeg. Vi legede sammen som på gyngerne mest, faktisk på legepladsen. Ja, gyngede vi lidt om kap, hvem der kunne gynge højst og springe længst. Jeg følte mig tryg. Første gang, jeg sådan lagde mærke til, at Simon han begyndte at ændre sig, var... Det var dengang, han begyndte at farve hår og få piercinger og opføre sig mærkeligt. Begyndte at blive grov, blive aggressiv og synke rigtig meget ind i sig selv. Første gang, jeg prøvede hash, der var jeg 12 år gammel, mener jeg. 12-13 års alderen. Og det var op i en ungdomsklub. Jamen, det fangede mig helt vildt, da jeg prøvede det første gang. Altså, det var... Jamen, det var, jeg kan næsten ikke beskrive, hvordan det er, fordi det er meget, meget intenst første gang. Virkelig meget intenst. Det misbrug, jeg har haft, det har været ekstremt turbulent og været meget blandet. Det, jeg synes ikke, det har været super godt. Andet end jeg føler, det har været godt. Men virkeligheden har ikke været det, på nogen måde. At når jeg så som søster ser på, at han forandrer sig og bliver en anden, så rammer det mig jo sindssygt hårdt, fordi jeg vil ham kun det bedste, og jeg kunne jo 100% godt se, at det ikke var det bedste for ham, og han havde det rigtig dårligt, og det bekymrede mig helt, helt vanvittigt. Jeg vil jo rigtig gerne det hele, altså familie og alt det her, men det har ikke været fedt at dukke op og se dem i øjnene, ikke? Og jeg ved godt, hvad jeg laver, det ved de også godt, men det er ikke fedt at vise det. Så vil jeg hellere bare holde det for mig selv, og så brænde ind med det, kan man sige, og så gå ned med det selv. I stedet for at blande andre ind i det, fordi det er jo ikke nemt for dem heller. Og slet ikke for sin bror at se sin bror være ude i skidt. Ikke bare skidt, men lort. Jeg har været mest frustreret, når jeg ikke har kunnet gøre noget som helst. Og når jeg ikke har vidst, hvad jeg skulle stille op, andet end jeg har vidst, at han har siddet i sin lejlighed, men jeg har ikke kunnet gøre noget. Altså det, der skulle til for mit vedkommende, var jo lidt, at jeg skulle ramme en mur af lort, sådan for at jeg kunne forstå det. Fordi det er ikke nok bare at sige, at det kan du dø af, og det er farligt, og det har jeg fået videt ikke 100 gange, mand. Altså, jeg hører på det, ja, men det kommer ikke ind. Det kommer ikke ind. Det kommer lige ind, og så ud igen. Altså. Simon skulle i 2019 helt ned og ramme bunden, før han stoppede sin misbrug og blev den bror, han ønskede at være. Jeg mærkede første gang, at der var sket en positiv forandring, da jeg var hjemme. Jeg var syg, jeg havde det rigtig dårligt og kunne næsten ikke rejse mig fra sofaen. Og jeg ringer til Simon for at prøve at høre, om han ikke havde lyst til at komme herop, fordi jeg ville gerne have, at der var nogen her sammen med mig. Og Simon spørger, om han skal købe noget med, og jeg siger, at det ikke er andet end en kold cola, eller hvad du lige sådan har. Og han kommer faktisk herop stillende med en rygsæk fyldt med chips og chokolade og slik og strepsils, panodiler. Jamen, der var jo ikke det, som jeg ikke kunne bruge. Og han snakkede med mig, og han drev sindssygt meget omsorg for mig den aften. Han var her, mens jeg sov. Og jeg vågnede op ved, at han sad ved min side. Så det var virkelig rart at vise, at han passede på mig. Misbrugeren var meget egoistisk tænkende. Tænkte meget på sig selv og følte ingenting. Kunne ikke føle familie, kunne ikke føle følelser. Han har ligesom åbnet sig op, hvor førhen der var han meget lukket og talte aldrig med os, og prøvede faktisk at undgå os rigtig tit. Men det er helt modsat nu. Mit forhold til hinanden er det rigtig godt. Det er bedre end nogensinde. Efter jeg også ligesom har kommet ud af mit misbrug, så vil jeg det jo gerne nu 100%. Jamen, når jeg er sammen med Simon i dag, så er jeg lykkelig, og jeg er glad for, at han har truffet den beslutning om at blive clean. Og det betyder jo som søster alt for mig, fordi at jeg har gået og været så frustreret og bekymret og ked af det. Men nu er jeg jo vildt glad og lykkelig for, at det er den beslutning, han er gået med. Det giver mig ro. Altså, det giver mig noget at se op til. Det skulle nok have været omvendt, men det er sådan, det er her i vores liv.